Hei og velkomin allsamen hér til Íslands Norli í Hófistæð. Hópur ég haft inn gú dag í går og í dag også. Beredugti útvikling og beredugti útnyttelse að natúrens resurser har í en orirekke verið en röð tróð í nordisk ministerróðs arbeiti. Síðan 2001 har við haft inn overordnið felles strategi for beredugti útvikling og við har í staðig større grað fór móð að integrera beredugti hið í sektorinu í ministerróðet. Natúrresursene í begrepet spredestu forstann mæið viktige for samtlige nordiske lande. Både den blå og den grønne sektor har stor betydning for oss, for oss alle. For noen fiskeri og fiskeoppdrekt viktigt, for andre landbrú og skóbrú. Beredugtig utnyttelse av natúrresursene kernin í samarbeidet innenfor ministerrådets FIOLS. Beredugtig produktion av varer og tjenester som bygger på biologiske resurser, som for eksempel fødevarer, skovprodukter, biomassa og energi, står centralt i arbeidet. Nu i år det arrangeret flere konferenser om fiskeri. Jeg vil særlig nevne en konferanse i Bergen i juni under overskriften Challenge of the Changing Arctic. Continental Self Navigation and Fisheries. En videre afholdes der to konferencer i forbindelse med fiskerimessen i Island til efteråret. Inden for landbruget har man etableret public-private partnerships i udvikling og ál inden for plantegenetik. Denne model har givet særdeles gode resultater, og man overvejer at udvide den til andre områder. Skósektorinn arbeidir með policy-formulering for skóarbeidet í kominu år. En del af þetta arbeidi en workshop í eftiråret með nøyleaktorer innenfor politik, for forskning og skóindustrien selv. På fødevareområdet det planlagt et nordisk side-event, eller side-event, på Second International Conference on Nutrition, under overskriften Nutrition the Nordic Way. Når vi diskuterer beredugtighet, kan vi ikke komme udenom klimaændringerne. I det nordiske miljøsamarbejde står klimaspørgsmålet helt centralt. De nordiske lande har været meget aktive i de forhandlinger, som nu i gang. Vi har stået for site-events og seminar for at formidle information og ekspertise med det formål at styrke gensidig forståelse mellem industri og udviklingslandene. Og miljøsektoren har blandt andet initieret innovative projekter i udviklingslande i samarbejde med NEFCO. De nordiske miljøministre vil på deres møde i Reykjavik i april senere den måned blandt andet drøfte fælles nordiske indsatser op til klimamødet i Paris næste år. Grønn samfundsudvikling med fokus på beredugtig forbrú og produktion et andet vigtigt evne, jeg vil nævne her. I Nordisk Ministerråds regi findes der to vigtige programmer knyttet til beredugtig udnyttelse af naturressourcerne, det vil sige Nordic Bioeconomy Initiative og Arctic Bioeconomy Economy. Udover dette har Ísland under sitt formannskap valgt að fokusera på bioøkonomien under overskriften NordBio. Hovedformålet med programmet að udvikle og forbedre metoder for beredugtig produktion og udnyttelse af biologiske ressourcer for að reducere miljøbelastninger i det nordiske lande samt að stimulera innovation og erhvervslivet. Blant de projekter, der allerede i gang, vil jeg nævne innovation inden for bioøkonomien i fødevareproduktionen,
En mera meri var gerið útnyttelse og verdi forøgelse af skovprodukter. Muligheder for at indføre miljøvenlige energikilder i søfarten. Og styrkelse af økosystemer som værn mod naturkatastrofer. De nordiske lande alle forpligtet af internationale aftaler knyttet til bæredygtig bevarelse og udnyttelse af naturressourcerne. Samarbejdet inden for ministerrådet har i stadig større grad været fokuseret på den internationale agenda, for eksempel inden for FAO, OECD, Biodiversitetskonventionen og ikke mindst i forhold til klimaforhandlingerne. Der findes mange eksemplar på at det lykkedes at få gehør for nordiske interesser i internationale processer. Her i begyndelsen nævnte jeg naturen som en vigtig kilde til livskvalitet for os alle. Den storslåede natur i det nordiske lande en stor attraktion for friluftsliv og rekreation, ikke alene for Nordens indbyggere, men i stadig større grad udlandske gæster. Ísland for eksempel for nylig nået til det historiske moment, at valutaindtægter af turismen har overskredet fiskeriet. Hvem kunne have troet det for 20-30 år siden? Turismen kan skabe nye jobs og bringe tiltrængte økonomiske ressourcer til samfundet, ikke mindst i de spredt bebyggede områder. Jeg mener at vi i Norden har en fælles udfordring ved at sikre at turismen ikke overskrider naturens og samfundets tålegrænser. Og jeg sikker på at vi kan overføre vores kunskap om bæredygtig udnyttelse af naturressourcerne til bæredygtig udnyttelse af naturen i denne hensigt. Tak.